Formålet med det her forsøg var at falsificere eller eftervise ligningen for stående bølger. Det har vi gjort ved at variabelkontrol. Dette er formen for stående bølger. Fn det er frekvens for partialton n. N det er partialtonnummer. L det er snorlængde. My det er snorlængdens masse per længdeenhed. Og F det er snorspænding. En stående bølge er stationær, det vil så sige, at den udbreder sig ikke. Den er også fastspændt mellem to punkter, som også gør, at den heller ikke udbreder sig. For eksempel ved vores forsøg af en guitarstang, som er spændt fast her og her. Ja, og her har vi så første partialton. Den er også kaldet grundtone. Det har en bølgelængde på en halv. Her har vi så anden partialton. Det har en bølgelængde på 1. Og her har vi så med tredje partialton. Det har en bølgelængde på halvanden. Og sådan kører det så videre, så videre, så videre. Det her det er så forsøgsopstillingen. Og vi har en snor, som er spændt ud her fra et stativ, og hele vejen ned til tridsen. Men vi tæller kun snorlængden, som er herfra, fra vibratoren og ned til tridsen. Snoren bliver spændt ud af et lod, som varierede mellem 100 og 200 gram cirka. Og så har vi en tonegenerator herover, som sætter vibrationer i gang i snoren, som så skaber de her bølger. Variabelkontrol handler om, at man varierer en variabel, mens man holder de andre variable konstante. I det her forsøg har vi 4 variabler, som vi kan ændre. Den første er F, som er snorens spænding, og det kan vi variere ved at variere massen af det lod, som vi hænger ned til på den side. Den anden variabel, vi kan variere, det er my, og det kan vi gøre ved at variere snoren, og my det er altså snorens masse per længdeenhed. Den tredje variabel, vi kan variere, det er L, som er snorens længde, og det gør vi ved at øge eller sænke afstanden mellem vibratoren og tristen. Den fjerde variabel, vi kan ændre, det er N, og det er partialtonnummer. Og den kan vi ændre ved at øge eller sænke frekvensen. I den første variabelkontrol har vi varieret partialtonnummeret n. I koordinatsystemet er det partialtonnummeret n, som er ud af x-aksen, og frekvensen ud af y-aksen. De konstante variable, vi brugte i forsøget, var snorens længde på en halv meter, loddets vægt på 100 gram, og så brugte vi den grønne snor. Som vi kan se i koordinatsystemet, så har vi et r-kvadrat, som er meget tæt på 1. Det indikerer, at der er et lineært sammenhæng mellem partialtonnummer og frekvensen. I den næste variabelkontrol har vi varieret snorlængden, det vil sige, at frekvensen er ud af y-aksen, og ud af x-aksen har vi 1 over snorlængden. N er stadig konstant, den er 1. Vægten på loddet den er 100 gram, og vi bruger den grønne snor. Vi kan igen se, at r-kvadratet er tæt på 1, hvilket indikerer, at der er en lineær sammenhæng mellem frekvensen og 1 over L. I den tredje variabelkontrol har vi kvadratroden af vægten ud af x-aksen og frekvensen ud af y-aksen. Vi har isoleret vægten i formlen og får derfor kvadratroden af vægten. De konstante variable er L er en halv meter, N er 1, vi har brugt den grønne snor, og vi kan igen se, at r-kvadratet er tæt på 1, hvilket indikerer, at der igen er et lineært sammenhæng mellem kvadratroden af vægten og frekvensen. I den fjerde variabelkontrol var det snorene, vi prøvede at ændre. Det er altså my, vi prøvede at ændre her. De konstante variable er som følge. Vægten er 100 gram, N er 1, og snorens længde er 50 cm. Da vi kun nåede at lave 2 forsøg med 2 forskellige snore, var det ikke fyldestgørende nok at lave lineær regression ud fra 2 punkter. Vi har 4 lineære grafer, alle sammen er r-kvadratet tæt på 1. Det betyder, at det dog forstærker ligningen lidt. Vi har dog nogle fejlkilder, som kan have betydning for vores resultater. For det første så har vi rimelig få målinger. I nogle af graferne har vi 4 målinger, som man dog godt kan lave regression af, men i den sidste graf har vi fx kun 2. Det gør det mere usikkert. Udover det har vi nogle aflæsningsfejl, primært på vores frekvens, muligvis, som også kan have en indflydelse på vores resultater. Til at konkludere dog kan vi sige, at ligningen er eftervist.